Hej, mit navn er Leif Møller, og jeg er produktchef på Anysense. I denne her video vil jeg gerne fortælle omkring inspektionsmodulet. Inspektionsmodulet er beregnet til, at man kan vedhæfte for eksempel bygningstegning eller maskintegning eller oversigtsbilleder i Anysense og derefter lave markeringer på dem og knytte registreringer til. For bedre at forklare, hvad det egentlig er, det her de kan, så kommer jeg her med et praktisk eksempel. Hvis man forestiller sig, hvordan sådan en rapport kunne se ud til en inspektion, så kunne det være ligesom den her, delt op i 2 sider. På side 1 kan man se, der er en header, og det er jo typisk noget, hvem er kunden i den her sag. Så kan der måske være et projektnummer knyttet til. Det kunne også være en ordrenummer, men i det her tilfælde så siger vi, at det er et projektnummer. Så kan I se nedenfor, der er faktisk en tegning, en maskintegning. Og hvis man kigger nærmere på den, så er der også nogle punkter på den. Kigger vi over på side 2, så kan man se, de her punkter, de har knyttet en registrering til. Og i det her tilfælde, jamen, så er det en dato og et foto og et problem. Jeg, der kender Anysense i forvejen, ved, at det her det er jo bare et eksempel på, hvad sådan en registrering kan være. Man kan lave alle mulige andre felter og kolonner i den der registrering. Men det her det er bare sådan et typisk eksempel. Jeg prøver lige at zoome ind på de her. Og i venstre side kan I se, der er zoomet lidt ind på tegningen, og i højre side kan man se, der er zoomet ind på de registreringer, der er knyttet til. Og i venstre side kan man se på tegningen, der er sat et prik, et punkt, hvor der står et tal overfor. Præcis det et tal er tilknyttet, det hedder punkt 1, og i højre side. Så det vil sige, til det punkt, der er knyttet en dato, og det der billede af en rusten akse, og en problemtekst til. Det er den måde mappingen den foregår. Men det kan som sagt sættes op, ligesom man har lyst til. Anysense, det her det er bare et eksempel, der illustrerer, hvad det egentlig er, det her produkt kan i forhold til inspektionsmodulet. Kigger vi nærmere ind omkring, hvordan den her registrering er foretaget, der ligger til grund for den her rapport, jamen så kan man se over i venstre side og i Anysense-appen, hvordan man registrerer projektnummer og dato og beskrivelsen. Og så kan man se, at der er en liste på 3 forskellige probleminspektioner. Det svarer til de 3 punkter. Og i venstre side der er den række med eller observation, hvor der er sådan en orange streg rundt om. Det illustrerer punkt 1. Hvis du så går over på højre side, som har overskriften punkt 1, så kan man gå ind og se detaljerne på den her punkt 1 ind i appen. Og der kan man se, at der er en dato, og man kan se det der billede. Man kan selvfølgelig ind i appen trykke på billedet for at større den op og så videre. Og nede i bunden i venstre side, der kan man se en zoom på det punkt på billedet, man har, eller på tegningen, man har sat. Og det er det der hele filosofien, det her, det er, at man får både detalj og overblik i samme system. Og vi så et tand længere ud igen, jamen for at kunne sætte en prik på en tegning, så skal der jo sætte sin tegning på, eller vedhæfte sin tegning. Og ved at kigge over i venstre side, så kan man se nede i bunden, der er sat sådan en orange firkant. Det er den knap inde i appen, man skal trykke på for at vedhæfte tegninger. Når man trykker på knappen, så kommer den liste frem, du kan se i højre side med probleminspektionstegningen. Og der kan man se selve tegningen i venstre side og en navn og en beskrivelse i højre side, som er knyttet til, som i øvrigt også skal komme ud på rapporten, hvis man ønsker det. Hvis man går ind og kigger på designet af den her app, altså nu er man ud over selve brugsscenariet, men hvordan har vi egentlig lavet den her app? Jamen, jeg har taget de grundlæggende kursusvideoer ind på anysense.dk/support. De ved godt, hvordan man sætter felter op og så videre. Men herinde, her kan man se lige præcis, hvor forskellen den er, når man bruger inspektion. Og det er, når man går ind og tilknytter en tabel
ind i et felt og trykker på den egenskaber, så kan man se markeret med de her orange kanter, at man skal ind og trykke på den, der hedder aktivere tegningsinspektion. Det øjeblik, man gør det, så bliver tabelfunktionen udvidet med de her knapper, I så lige før. Og det er jo de knapper, der var nede i bunden her i venstre side. De 2 knapper, de vil ikke være der lige ved siden af den grønne cirkel, hvis ikke at det var aktiveret. Men i det øjeblik, man har gjort det, og valgt, hvad det er for et filsystem, der er standard, den hedder Inspected File, man kan vælge, men man kunne egentlig kalde det noget andet også, hvis det var det, man ville. Og så kan I se, at jeg her i det her eksempel har krydset af, at den er påkrævet. Det betyder bare, at vi tvinger brugeren til som minimum at lave en probleminspektion, altså lave en registrering. Nu har I set et eksempel om, hvordan systemet er bygget op fra rapporten og baglæns. Men jeg synes også, at vi skal se en live demonstration af, hvordan det her det foregår. Så nu vil jeg hoppe over i Anysense og vise det her live. Ja. Så er vi inde på Anysense-portalen. Jeg kører eksemplet igennem fra en online version af Anysense, der kører på PC, men det fungerer meget lignende ude på appene, ude på telefoner og tablets. Så det kan man sagtens oversætte. Men for at tage udgangspunkt i det her eksempel, så prøver jeg at gå ind i den Anysense app, der hedder Inspektion, som også eksempler på med rapporten var bygget op omkring. Men nu viser vi det bare live. Og her kan vi se, her er der 3 registreringer på 3 forskellige projekter, som er nævnt herovre. Det her det er rent eksempel. Det kunne være alt muligt andet, alle mulige andre slags felter osv. Det er det, der helt klart er styrken i Anysense, det er, at det her det går meget, meget hurtigt at lave det, som man egentlig gerne vil. Og det skal jeg nok vise til sidst, ligesom over i vores slides, der så I eksempel på, hvordan designet var. Og jeg vil gennemgå det her design live sammen med jer. Men først så skal vi se programmet i funktion, altså sådan som det ser ud for slutbrugerne, hvis man sidder på PC-versionen. Og vi kunne prøve at kigge på rapporten først, som vi gjorde før. Og den rapport, vi lavede, det var på den kunde, der hedder Vivo IT Udvikling. Og det var det på det projektnummer her, der hedder 1, 2, 3, eller 1, 3, 4, 5, 6. Jeg trykker heroppe på de 3 punkter her, og vælger at få vist en inspektionsrapport på den. Og den åbner her. Og her kan I se præcis det, der var vist på tegningen, før vi gjorde de her slides. Nu kører det bare live. Vi kan se de 3 registreringer af punkt 1, 2 og 3. Og her nede på side 2 kan I se de her punkter, der hører til. Det er fuldstændig identisk. I kan også se, at det her det er live, for vi kan prøve at gå ind og ændre i dataene. Og skrive rustpletter her i stedet for, og lige trykke på gennemknappen. Og så kan vi prøve at vise rapporten igen. Og så kan man se, at teksten er blevet ændret her. Så vi kører rigtig live her. Vi kan også prøve at sætte et punkt mere på tegningen. Så trykker vi på den her. Og nu går vi ind og åbner den tegning, maskintegning. Og nu beslutter jeg mig for, at jeg gerne vil lave en markering i forhold til tegningen lige her. Og så lukker jeg den her. Og vælger en dato, det kunne fint nok med dags dato. Her på PC-varianten, jamen der kan man vælge forskellige måder at sætte billeder ind på. Jeg tror bare, at jeg henter en herude fra filsystemet. Og vi tager bare den, I har set, bremses trailer-aksen her. Så kan I se den. Man kan selvfølgelig få den slået op, når man kører i live. Og så kan jeg lige krydse af, hvad det er for et problem. Og det her det kan måske omhandle en rustsag. Jamen, så trykker jeg på den.
Og her kan I også se, at det punkt, jeg har markeret, det er faktisk zoomet op, så man bedre kan se, hvordan man har gjort. Jeg også gå tilbage igen og rette i den, og så se, om det er ikke helt præcis nok. Den skal sidde lige der i stedet for. Så hoppe ud igen, og så bliver den opdateret. Nu er den gemt, og så kan vi prøve at lave en ny rapport og se, om det ikke kommer til at se helt rigtigt ud. Vi hopper lige ud af tryk på gem, og så hopper jeg lige ud og laver en ny rapport. Den kom lige der. Og nu kan I se herovre, der er der kommet et punkt mere, der hedder punkt 4. Og vi kan prøve at gå ned her i detalje. Det er der også kommet her, knyttet en registrering til den 1.10. Og det her billede eller foto. Og problemet det var rust. Nu har I set, hvordan appen den kører for slutbrugerne. Men nu kan vi prøve at gå ind og kigge på, hvordan den er opbygget. Fordi det så I også på de her slides, men nu vil jeg vise jer det live. Og hvis vi begynder at trykke på blyanten her, det kan du selvfølgelig kun, hvis du har de rigtige rettigheder på Innocence, så kan du gå ind og opbygge din app. Og jeg tror, I kan genkende de her felter fra rapporten her. Det her det er en opslagsapp, det vil sige, at den henter direkte over fra kundekartoteket over i Unikonda. Og her er der projektinformation, som jeg også så, med projektnummer, dato og beskrivelse. Og her kommer det, der er helt specielt omkring inspektionsmodul. For inspektionsmodul er ganske enkelt bygget op omkring tabeller. Og hvis jeg går og trykker på nøglen her, så kan I se, som jeg også har vist i slidesene, hvad det er slået til her. Da jeg simpelthen trykker på den her, der aktiverer tegningsinspektion. Når man gør det, og sætter et filsystem på, så virker det her ud af boksen. Vi hopper lige ud af det her igen, fordi så kan I få lov at se tabellerne her. Og der var også den her problemdokumentationstabel. Og der kan I se, at den består bare af de her 3 felter. Altså det var alle de her punkter, som I så, der var knyttet en registrering til. De havde de her kolonner. Og det er dem, der står her. Og det er ganske enkelt sådan, at den er bygget op. Udover det, så er der også rapporten, som er knyttet til. Og rapporterne, dem kan I også selv lære at lave inde i på innocence.dk/support. Men den ligger i hvert fald her. Og den, som der blev dannet, det er den, I kan se skabelonen til her. Og det her, det er jo en skabelon, og det vil sige, det er den, der bestemmer, hvordan rapporten kommer til at se ud. Og det er helt almindelig Word-brevflætningsteknologi, der bliver brugt her. Så felterne over fra Innocence bliver flettet ind i den her Word-skabelon og danner rapporten. Og derfor kan I også få den til at se ud nøjagtigt, som I gerne vil. Men det kan I se meget mere om inde på support.dk/videoer eller videoguides, undskyld. Det var alt omkring inspektionsmodul herfra.